Efter knap halvandet års varetægtsfængsling er en 17-årig pige fra Kundby ved retten i Holbæk blevet idømt 6 års fængsel for blandt andet forsøg på terror. Sagen mod pigen startede for alvor den 13. januar 2016, da politiet med hjælp fra forsvarets bomberydere ransagede pigens families hus i Kundby, efter pigens mor havde kontaktet politiet og fortalt, at pigen havde indkøbt kemikalier. Ifølge politiet så var kemikalierne af den type, som skal bruges til sprængstoffet acetoneperoxid eller TATP. Under retssagen i retten i Holbæk kom det dog frem, at pigen ikke med de til rådighed stående kemikalier ville have været i stand til at producere brugbart sprængstof i tilstrækkelig mængde. 2 måneder før ransagningen og anholdelsen af pigen havde politiet haft såkaldte bekymringssamtaler med hende, men politiets efterretningstjeneste mente ikke, at hun udgjorde en risiko. Pigens lærer, der var bekymret for pigens radikalisering, optog en længere samtale med pigen, der blandt andet fortalte om sine planer om at bringe en bombe til sprængning på sin gamle skole i Forvejle. Bomben skulle sprænges i forbindelse med en galafest, og samtalen har været afspillet som bevis i retten. Pigen havde også planlagt at bringe bombe til sprængning på den jødiske Karolineskolen i København. Den 17-årige pige har under retssagen siddet fængslet på den sikre institution Grenen i Grenå, og det var her, hun stak en af de ansatte med et stikvåben, hvilket hun erkendte fuldt ud i retten. I forbindelse med strafudmålingen havde anklageren argumenteret for, at den 17-årige pige skulle idømmes tidsubestemt forvaring, som også var anbefalet af Retslægerådet og ellers 10 års fængsel. Pigens forsvar argumenterede på den anden side for mellem 6 og 8 års fængsel. Retten i Holbæk valgte at gå imod Retslægerådets anbefalinger og idømte pigen 6 års fængsel. Et mindretal på 2 ville have pigen idømt forvaring, mens et mindretal på en enkelt ville fastsætte straffen til fængsel i 10 år. Flertallet lagde særlig vægt på, at pigen var 15 år på gerningstidspunktet, og hun ikke tidligere har været straffet. Desuden er der lagt vægt på, at pigen er umoden, og hendes forberedelser til terroren måske ikke har været så effektiv. Mens forsvaret efterfølgende har udtrykt glæde ved straffen på 6 års fængsel, så har anklageren udtrykt, at straffen er i den lave ende. Det er nu ikke afgjort, om sagen ankes til landsretten.